er det Hulken fra Sorø, Theis Terning Nordqvist. Med nummer 172, William Lund Randers. Med nummer 140, Jimmy Terkelsen København. Og med nummer 31, også fra København, Anthony. Sådan her, så er der fuld skrald her i banen her, så det ligner Anthony lige nu, så kommer Hulken. Hulken kommer med fuld skrald her. Det er altså Hulken lige nu, der har det der med Anthony vil gerne være med. Jimmy Terkelsen presser hårdt på her. Der er ikke rigtig plads. Så kommer Toms. Det er altså alle de gamle drenge, der lige nu er på vej opad. Det er altså Hulken lige nu, der har den her. Så er det Anthony. Der var ikke plads. Toms. Det er Jimmy Terkelsen, der ryger ned her. Men lad os se, hvad sker der så. Kom du, Anton! Så kommer Anton! Kom du, Anton! Sådan! Anthony, Theis, så bliver det William Lund og Tom Svitsk, tror jeg.